what is? Hello. Hej skat. Yeah. Jag har ringt tidigare men det var inte någon som tog telefon. Jag ska ha telefon med det halv sex menar jag. Så jag får spisa efter. Jeg tror ikke, der kommer overgået, for jeg er da sikker på, at alle de berørte mennesker, der er ude på de skoler, som er en del af det her oplæg, de vil da erstatte. Det har vi også forsøgt. Det problemet er, at mange af de GPS'er, de bruger det, alle de østeuropæere, der kommer op ad den her vej, stop til Norge. Deres GPS'er, den er sit. Fuck yeah! Der holder de altså heroppe, inden de kommer midt om natten, og ser måske ikke skidt. Det er der sikkert står til sand på det, det er stået flere år. De må da være glade for at komme af med dig. De er til deres stemmer i byrådet, og sidst de bliver besluttet, at... Nybuk Sydgående, stadigvæk noget tæt trafik fra Greve og ned til Køge, men decideret køkørsel, det skulle der altså ikke være tale om længere. Jävla idioterna. Vad fan?